Hej, hvordan kan du fjerne eller reducere din topskat ved hjælp af din pensionsopsparing? Du har sikkert allerede hørt det før, det her med, at nogen de fjerner deres topskat eller reducerer den. I den her video vil jeg lige sætte lidt ord på, hvad det er, det egentlig betyder. Og til sidst i videoen vil jeg lige give dig et godt råd til hvad du bør gøre eller overveje, inden du gør det. Du kan opnå et ekstra skattefradrag, hvis du indbetaler til din pensionsordning, til din ratepension eller din livrente. Ratepensionen, det er den her, der bliver udbetalt i en årrække, f.eks. 15 år, når du går på pension. Den kan du indbetale 63.100 til, og når du har indbetalt det, så skal du ikke være bange for, at du ikke kan få fradrag for mere, fordi den laver automatisk sådan et overløb til livrente. Det vil sige, når du har brugt maks, så går resten ind på livrenten. Så du kan være helt rolig, der kommer fuld fradrag for alt, hvad du indbetaler til pensionen. Hvis du indbetaler til en privat pension, så er reglerne lidt mere komplicerede. Så der vil jeg anbefale dig at snakke med din pensionsrådgiver, eller tage en snak med din arbejdsgiver omkring, om I ikke skal have etableret en arbejdsgiver-administreret pensionsordning. Du har helt sikkert også hørt om aldersopsparing. Det er det her produkt, der kommer ud som en engangsbeløb. Det skal du lige være opmærksom på, fordi det får du ikke fradrag for indbetalingerne. Det er også skattefrit, når det skal ud, men du får altså ikke fradrag for indbetalingerne, så det kan du ikke bruge til at få fradrag i din topskat nu og her. Inden du gør det her, så vil jeg lige give dig et råd, som jeg har lovet. Det er for det første, hvilken opsparingsform ønsker du? Altså vil du indbetale til en ratepension og livrente, eller vil du kun have livrente, osv. Jeg vil til hver en tid anbefale dig ratepension, fordi at den kan du altid lave om til en livrente senere. Har du indbetalt til en livrente, kan du ikke lave det om til en rate senere. Så altid ratepension. Den anden anbefaling, det er, hvordan skal du investere din opsparing. Har du ikke lige fået lavet sådan et tjek på forsikringen, din opsparingsform, så kan du gøre det via alle pensionsselskaber med respekt for sig selv. De har en investeringsguide, du kan løbe igennem, og så anbefaler den et produkt, du kan have. Det vil jeg anbefale dig at gøre. Vi ses derude. Hej.